I Hillerød, ikke? Nej, tæt på Frederiksberg. Det er længere væk end Hillerød. Du har også Café H. På Hillerød. Café H, Ja, ja, du mand. kan besøge Café H. Kender du det? Ja, det er vi trætte af. Det er helt det samme hele tiden. Hvorfor kan vi så ikke komme ind i A-bar? Ja, du er i København, så det er forskellige regler. Jeg går i skole i Lyngby, mand. Er det lige meget? Det er også et diskotek, vi lige. Men fortæl mig, er det fordi vi er udlændinge, eller hvad? Slet ikke. Er du sikker? Ja, 100% sikker. Hvorfor kan vi så ikke komme Får ind? du god løn? Der er ærligt. De går igen. Bare sig, er det din chef, der har sagt, at det er på de indvandrere, Tak for arbejdet. Sig, de går igen. Fordi jeg er så fucking træt af, at vi afviser lige meget, hvor vi går hen. Vi er begge to indvandrere, og vi kan ikke sige det. Jeg er født i Danmark. I får god løn. Ja, vi venter lige på vores veninder. Må se, vi kan ikke komme ind, fordi vi er udlændinge. Ikke sant? Ja, men kan I ikke komme ud, fordi I er ude Vi der, kan ikke komme ind. Nå. Fordi vi er fredelige, mand. Det er fordi, vi ikke er stamkunder. Er I stamkunder? Er I samfundet? Hvor mange gange har I været her i den her uge eller den her måned? I den her måned, Ja. altså, der er det? Det er meget. Hvor mange Fuck har det, du mand. Fuck din ham. Ja, har du så ikke været der den her måned? Prøv at komme her, jeg vil bare gerne se, Ja, om vi du kommer tager ind. på Bombay, mand. Fuck dem der, Prøv at mand. se, om du kommer ind. Prøv at se, om du kommer ind. Så I ikke